hendes hus ved Strandvejen i Hellerup. Vi ved endnu ikke, hvor skurken har gemt en 16-årig pige, men heldigvis er sat på sagen. Nu skal vi have en udtalelse på hendes mor. Din datter blev kidnappet i Goftes. Hvordan har du det? Jeg har det ikke godt. Jeg savner hende. Jeg er så meget. Kom hjem, min skat. Vi er kommet for at hjælpe dig. Så mødes vi endelig igen. Vi troede, vi var færdige med jer. Vores datter er vendt hjem. Hvordan kan vi nogensinde takke jer? Vores mission er fuldført.